Lektion 1. Klar kommunikation. Jeg er enig. Lad os være tydelige og inkludere specifikke datoer for bedre klarhed. Definitivt. Det hjælper alle til at vide, hvad de kan forvente. Ja. Klare tidslinjer kan forhindre misforståelser. Nøjagtig. Det gør det også nemmere at spore fremskridt. Skal vi sætte deadlines for hver fase af projektet? Det er et smart træk. Det holder os ansvarlige og fokuseret. Lad os sammen udarbejde en tidslinje og præsentere den i næste uge. Lyder godt. Jeg vil sørge for at inkludere alle de nødvendige detaljer. Jeg er overbevist om, at dette vil forbedre vores arbejdsgang betydeligt. Lektion 2. Lederskabsfilosofi. Det er vigtigt at tale med folk, før de taler til dig. Jeg er fuldstændig enig. Det sætter en positiv tone for kommunikation. Wolsen mente også, at gode tilbud fra leverandører skulle videregives til kunderne. Det er en fantastisk filosofi. Det skaber tillid og loyalitet. Absolut. Gennemsigtighed i forretningspraksis er afgørende. Det skaber en win-win-situation for begge involverede parter. Hvordan tror du, vi kan implementere dette i vores arbejde? Vi kunne starte med at sikre, at alle føler sig hørt på møder. God idé. At tilskynde til åben dialog vil fremme et bedre teammiljø. Lektion 3. Ønsketænkning. Jeg ville ikke spilde disse ønsker, hvis jeg havde dem. Jeg ved, hvad du mener. Ønsker er dyrebare og bør bruges med omtanke. Nøjagtig. Jeg tror ikke, jeg vil have millioner af dollars bare for det skyld. Samme her. Det handler mere om at nyde livet og oplevelserne. Ja. Hvis jeg havde et ønske, ville jeg nok ønske mig godt helbred og lykke. Det er et vidunderligt ønske. Det er de sande skatte i livet. Jeg er enig. Materielle ting bringer ikke varig glæde. Lad os fokusere på at skabe meningsfulde minder i stedet for. Det lyder perfekt. Oplevelser er det, der virkelig beriger vores liv. Lektion 4. Køkkeninnovationer. Forestil dig, hvis aftensmaden eller en isglasses bare kunne springe ud af en maskine. Det ville være fantastisk. Bekvemmelighed, når det er bedst. Højere. Og det ville spare så meget tid i køkkenet. Absolut. Derudover ville det være sjovt at have en robothjælper i nærheden. Jeg kunne helt sikkert bruge en robot til at rense huset for mig. Også mig. Rengøring kan være sådan en opgave. Hvis bare teknologien kunne tage sig af disse verdslige opgaver. Nøjagtig. Vi kunne bruge mere tid på at nyde livet i stedet for. Lad os drømme stort og håbe, at fremtidige innovationer får det til at ske. Lektion 5. Ledelsesfleksibilitet. Afslutningsvis er en fleksibel tilgang til ledelse afgørende. Jeg er fuldstændig enig. Tilpasning til skiftende omstændigheder er nøglen. Ja. Det giver ledere mulighed for at reagere effektivt på udfordringer.
Nøjagtig. En rigid tilgang kan føre til forpassede muligheder. Hvordan tror du, vi kan dyrke fleksibilitet i vores team? Vi kunne opmuntre til fordomsfri diskussioner og brainstorm-sessioner. Det er en god idé. Det fremmer kreativitet og innovation. Ja. Derudover giver det alle mulighed for at bidrage med deres idéer. Jeg er spændt på at implementere disse strategier for et mere dynamisk team. Lektion 6. Møde nye kolleger. Det er dejligt at høre. Har du mødt alle på det nye job? Ikke endnu, men jeg har allerede mødt et par kolleger, og de virker venlige. Det er en god start. At skabe relationer er vigtigt i et nyt miljø. Ja. Jeg nyder at lære folk at kende og lære om deres roller. Absolut. Det er med til at skabe et støttende arbejdsmiljø. Jeg kan ikke vente med at møde alle andre og føle mig mere afklaret. Hvis du vil, kan vi arrangere en lille frokost for at møde holdet. Det lyder som en fantastisk idé. Det ville være en god måde at knytte bånd på. Lad os planlægge det til næste uge. Jeg tror, at alle ville nyde det. Lektion 7. Forretningsprocesser. De aktiviteter, der er involveret i at skabe og sælge et produkt eller en tjeneste, er fascinerende. Absolut. Det kræver meget planlægning og koordinering. Jeg tror på, at marketing, økonomi og drift er afgørende for succes. Jeg er enig. Hvert område spiller en væsentlig rolle i den samlede proces. Ja. Effektiv kommunikation mellem disse områder er også afgørende. Hvordan kan vi sikre et smidigt samarbejde mellem dem? Regelmæssige møder, opdateringer kunne holde alle informeret og tilpasset. God idé. Jeg er spændt på at se, hvordan vi kan implementere det. Lad os lave en plan for at forbedre vores kommunikation. Lektion 8. Offentlig transport. Stor. Hvor ofte kører busserne i dette område? De kører normalt hver 15 minut i myldretiden. Det er praktisk. Det gør det meget nemmere at komme rundt. Absolut. Jeg elsker, at jeg ikke skal vente længe på en bus. Ja. Det er perfekt til spontane ture rundt i byen. Nøjagtig. Derudover er det mere miljøvenligt end at køre overalt. Jeg er enig. Offentlig transport kan virkelig hjælpe med at reducere trafikpropper. Lad os lægge en plan for at udforske byen ved hjælp af bussystemet. Det lyder som et sjovt eventyr. Jeg kan ikke vente. Lektion 9. Chicagos geografi. Chicago har draget stor fordel af sin geografi, synes du ikke? Absolut. Byens centrale beliggenhed har gjort den til et knudepunkt for handel og rejser. Nøjagtigt. Det er så godt forbundet med motorveje og jernbaner. Ja. Det gør det nemt for virksomheder at trives og for folk at pendle. Plus, at være ved Lake Michigan tilføjer til sin appel som en havneby. Definitivt. Søen giver ikke kun skønhed,
men understøtter også skibsfart. Det er fascinerende, hvordan geografien påvirker byens økonomi og kultur. Ja. Jeg elsker, hvordan byen har blandet sin naturlige træk med bylivet. Lad os udforske Chicago sammen, der er så meget at se. Lektion 10. Forberedelse til eventyr. Smart træk. Hvad har du købt til vores tur? Vi fik vand, dåsemad og lidt snacks til energi. Det lyder perfekt. Det er vigtigt at forblive hydreret og brændt. Absolut. Jeg har også pakket nogle førstehjælpsartikler, for en sikkerheds skyld. Fantastisk tankegang. Det er altid bedre at være forberedt på hvad som helst. Ja. Jeg husker sidste gang, vi tog på camping. Vi var lidt underforberedte. Nøjagtig. Denne gang vil jeg sikre mig, at vi har alt, hvad vi har brug for. Og det vil gøre eventyret meget sjovere uden bekymringer. Jeg kan ikke vente. Dette bliver en fantastisk oplevelse. Lektion 11. Valg af musikinstrumenter. Vil du foretrække en saxofon eller måske et strengeinstrument som en violin eller en cello? Jeg tror, jeg ville hælde mere til violinen. Den har sådan en smuk lyd. Det er et godt valg. Violinen kan formidle mange følelser i musikken. Absolut. Men jeg sætter også pris på celloens rigdom. Ja. Hvert instrument har sin egen unikke charme og karakter. Har du nogensinde spillet nogle af disse instrumenter før? Jeg prøvede gitaren en gang, men jeg har altid været nysgerrig efter saxofonen. Det ville være sjovt. Saxofonen har sådan en livlig lyd i jazzmusik. Lad os finde en lokal musikklasse og give den en chance. Lektion 12. Klarhed i planlægning. Jeg er enig, lad os være tydelige og inkludere specifikke datoer for bedre klarhed. Definitivt. Det hjælper alle med at blive på samme side. Ja. Klare tidslinjer kan forhindre misforståelser. Nøjagtig. Vi bør også sætte påmindelser om vigtige deadlines. God idé. På den måde kan vi nemt holde styr på vores fremskridt. Og det vil give os mulighed for at fejre små præstationer undervejs. Ja. Lad os skrive vores mål og de tilsvarende datoer nederst. Lyder fantastisk. Jeg glæder mig til at se vores planer udfolde sig. Også mig. Denne strukturerede tilgang vil guide os til succes. Lektion 13. Anmodning om et wake-up call. Undskyld mig, kunne jeg anmode om en vækning i morgen tidlig? Selvfølgelig. Hvornår vil du gerne ringes op? Jeg skal op 7:00, så et opkald omkring det tidspunkt ville være perfekt. Forstår det. Jeg sørger for at indstille det til dig. Tak. Jeg sætter pris på det. Jeg vil ikke sove for meget. Intet problem. Det er vigtigt at starte dagen til tiden. Ja. Jeg har et travlt program forud, så jeg skal være opmærksom. Jeg forstår.
Har du nogle planer for dagen? Ja, jeg har et møde og så nogle aftaler at deltage i. Lektion 14. Kulturelle forskelle. Japanerne er kendt for deres høflighed og punktlighed. Absolut. Disse kulturelle træk er beundringsværdige og afspejler deres værdier. Ja, det er interessant at se, hvordan forskellige kulturer prioriterer forskellig adfærd. Definitivt. Hvilke andre forskelle har du bemærket? Jeg har set, at mange kulturer har unikke måder at hilse på hinanden på. Det er sandt. Det viser, hvordan skikke kan variere meget rundt om i verden. Ja, det er fascinerende at lære om disse forskelle, omfavne dem. Jeg er enig. At forstå kulturelle nuancer kan forbedre vores interaktioner. Lad os blive ved med at udforske disse emner, de er så berigende. Lektion 15. Vigtigheden af sikkerhed. De spiller en afgørende rolle i at holde alle sikre, gør de ikke? Absolut. Sikkerhedsforanstaltninger er afgørende i ethvert samfund. Ja. Uanset om det er gennem retshåndhævelse eller nødtjenester, er de afgørende. Nøjagtigt. Det er betryggende at vide, at der er systemer på plads til at beskytte os. Jeg tror, at bevidsthed og uddannelse om sikkerhed er lige så vigtigt. Definitivt. Jo mere informeret folk er, jo sikrere bliver samfundet. Lad os diskutere, hvordan vi kan fremme sikkerhedsbevidstheden i vores nabolag. God idé. Vi kunne arrangere workshops eller samfundsmøder. Jeg er spændt på at brainstorme nogle handlingsplaner. Lektion 16. Havepassion. Hej. Er du også til havearbejde? Ja, jeg er helt vild med det. Det er så terapeutisk og givende. Jeg er enig. Der er noget særligt ved at se planter vokse. Nøjagtigt. Derudover er det en fantastisk måde at forbinde med naturen på. Hvad kan du bedst lide at vokse? Jeg elsker at dyrke blomster. De tilføjer sådan skønhed til min hag. Det er vidunderligt. Har du en yndlingsblomst? Jeg er stor fan af solsikker. De lyser altid min dag op. Solsikker er smukke. Jeg nyder også at dyrke grøntsager. Lektion 17. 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
Kan vi nøjes med en lavere pris på denne vare? Jeg tror, vi kunne overveje en lille rabat. Det ville gøre det mere overkommeligt for alle involverede. Ja. Det er altid godt at forhandle sig frem til en fair aftale. Nøjagtigt. Lad os se, om vi kan finde en win-win-løsning. Jeg er enig. Det er vigtigt at bevare gode relationer, mens man diskuterer priser. Absolut. Lidt fleksibilitet kan komme langt i erhvervslivet. Lad os henvende os til sælgeren med vores forslag og se, hvad der sker. God idé. Jeg føler mig optimistisk omkring denne forhandling. Lektion 18. Den amerikanske drøm.
Den amerikanske drøm lever for alle hendes børn med løftet om en mere velstående fremtid. Ja. Det er et stærkt koncept, der inspirerer mange mennesker. Absolut. Ideen om muligheder og succes er meget tiltalende. Det er det virkelig. Men hvordan tror du, det opfattes i forskellige samfund? Jeg tror, det varierer. Nogle ser det som opnåeligt, mens andre finder det udfordrende. Det er sandt. Faktorer som socioøkonomisk status kan spille en stor rolle. Ja. Det er vigtigt at adressere disse uligheder for at gøre drømmen tilgængelig for alle. Jeg er enig. Lad os diskutere, hvordan vi kan støtte vores samfund i at nå deres drømme. Det lyder som en god plan. Sammen kan vi gøre en positiv effekt. Lektion 19. Rejseplaner. Ja. Krydser fingre for solskin og klar vejr på vores kommende rejser. Absolut. Godt vejr gør det så meget sjovere at rejse. Højre. Jeg husker en tur, hvor det regnede hele tiden. Det var hårdt. Nej. Det kan virkelig lægge en dæmper på planerne. Ja. Lad os håbe på klar himmel denne gang. Definitivt. Hvad er de bedste steder, du er spændt på at besøge? Jeg glæder mig til at udforske bjergene. Udsigten er betagende. Det lyder fantastisk. Jeg kan ikke vente med at tage billeder af landskabet. Også mig. Lad os planlægge vores rejseplan for at få mest muligt ud af vores tur. Lektion 20. De usete omkostninger. Du ved, det er interessant, hvor mange kunstnere, der giver deres sange væk uden at indse de økonomiske konsekvenser. Absolut. Mange forstår ikke, at udgivelsesrettigheder kan betyde mange penge. Nøjagtigt. Forestil dig, at du hælder dit hjerte i musik, og så ser lidt eller ingen gevinst af det. Det må være frustrerende. De tror ofte, at de bare deler deres kunst. Ja, og i mange tilfælde ender de med at give alle deres rettigheder væk til forlagene. Det lyder meget risikabelt. Hvordan kan de beskytte sig selv? De kunne forhandle kontrakter mere omhyggeligt, før de underskrev noget. Det er afgørende. De bør også søge juridisk rådgivning, hvis de er usikre. Det handler helt klart om at forstå den forretningsmæssige side af musikindustrien. Lektion 21. Et spring i tro. Har du nogensinde set de fugle flyve mod hinanden? Ja, det er lidt skræmmende at se, fordi jeg var bange for, at de kunne støde sammen. Nøjagtigt. Det er utroligt, hvordan de stoler på deres instinkter. Det er det virkelig. De skal hele tiden være opmærksomme på deres omgivelser. Ligesom os i livet, ikke? Vi tager risici, selv når det virker skræmmende. Ægte. Nogle gange fører disse risici til smukke resultater. Ligesom forhold skal du nogle gange springe, før du kan se, hvor du lander. Absolut. Det handler om at have tro på processen. Også i hinanden, hvilket gør det endnu mere givende.
Lektion 22. Farverige valg. Har du lagt mærke til, hvordan nogle materialer bare er lavet til at holde? Ja, de er lavet af robuste materialer. Det gør en stor forskel i kvaliteten. Kommer de også i forskellige farver? Det gør de. Det er så sjovt at vælge en farve, der matcher din stil. Det elsker jeg. Det er som at udtrykke din personlighed gennem dine valg. Nøjagtig. Plus, at have muligheder gør shopping mere behageligt. Højre. Og det er en fantastisk måde at pifte et rum eller outfit op. Helt sikkert. En popfarve kan virkelig ændre stemningen. Det er forbløffende, hvordan noget så simpelt som farve kan have sådan en indflydelse. Lektion 23. Løs problemer sammen. Jeg gider ikke hjælpe med opgaver, men der er nogle problemer, der skal løses. Hvilken slags problemer tænker du på? Tja, spørgsmål, der involverer addition og subtraktion, kan nogle gange være vanskelige. Og ja, især når det kommer til budgettering. Nøjagtig. Det kan være en udfordring at holde styr på udgifterne. Og hvis du ikke får det rigtigt, kan det føre til større problemer senere. Højre. Så hvad er din tilgang til at takle disse problemer? Jeg plejer at dele dem op i mindre dele, for at gøre det nemmere at administrere. Det er en smart strategi. Det hjælper med at undgå at føle sig overvældet. Lektion 24. En soldats pligt. At slutte sig til dronningens egne rifles lyder som et stort engagement. Ja, det var en militsenhed, og han var snart en af soldaterne. Det må have været intenst, især når det blev sendt for at undertrykke en jernbane. Det var det virkelig. Soldater måtte træffe svære beslutninger i den tid. Jeg kan kun forestille mig det pres, de følte. Højre. De skulle balancere deres pligter med deres personlige overbevisninger. Det er en kompleks situation, ikke? Meget, meget. Historien sætter ofte individer i vanskelige positioner. Og de oplevelser former, hvem de bliver senere i livet. Lektion 25. Kulinariske eventyr. Jeg har tænkt på at udforske forskellige køkkener. Det lyder spændende. Hvad med at prøve det kinesiske køkken? God idé. Der er så mange smage og retter at vælge imellem. Absolut. Sorten er fantastisk, fra dumplings til søde og sure retter. Jeg elsker, hvordan hver ret fortæller en historie om dens kulturelle baggrund. Ja, og tilberedningsteknikkerne er også fascinerende. Det gør spisning ude til et eventyr i sig selv. Nøjagtig. Derudover er det en vidunderlig måde at forbinde med forskellige kulturer. Jeg kan ikke vente med at opleve det hele. Lektion 26. Morgenglæder. Jeg foretrækker toast med marmelade og en kop kaffe om morgenen. Det lyder lækkert. Har du nogle morgenritualer? Jeg plejer at tage mig tid til at nyde morgenmaden, mens jeg læser nyhederne.
Det er en god måde at starte dagen på. Jeg kan godt lide at strække mig lidt først. Udstrækning er fantastisk. Det vækker din krop og dit sind. Ja, det sætter en positiv tone for den kommende dag. Og hvad med dine yndlings morgenmadsprodukter? Jeg elsker pandekager, især med frisk frugt. Moms. Det handler om at finde det, der får dig til at føle dig energisk. Lektion 27. Dans med forsigtighed. Har du nogensinde tænkt på at få en elefant til at danse gennem et minefelt? Det lyder absurd, men alligevel underligt fascinerende. Det ville være noget af synet, men bestemt risikabelt. Ja, det ville kræve omhyggelig planlægning og strategi. Og en masse tillid til elefantens evner. Højre. Det er en metafor for at navigere i vanskelige situationer. Nøjagtig. Nogle gange er du nødt til at tage kalkulerede risici. Og sørg for, at alle involverede er med på planen. Samarbejde er nøglen, selv i de mest usædvanlige scenarier. Lektion 28. Tro og forståelse. Har du nogensinde tænkt på forholdet mellem protestantisme og lokale herskere? Ja, det er fascinerende, hvordan nogle støttede den romersk-katolske kirke. Nøjagtig. Det afspejler magtens og troens komplekse dynamik. Og indvirkningen på lokalsamfundene i disse tider var betydelig. Højre. Det formede ikke kun politik, men også sociale strukturer. Plus, det skabte spændinger, der påvirkede historien i årevis. Ja, disse konflikter førte ofte til ændringer i regeringsførelse og overbevisninger. Det er en påmindelse om, hvor indbyrdes forbundet religion og politik kan være. Virkelig. At forstå denne historie hjælper os med at lære af fortiden. Lektion 29. Etik i erhvervslivet. Hvad har forretning og etik med hinanden at gøre? Det er et godt spørgsmål. Etik er afgørende for at vejlede forretningspraksis. Nøjagtig. De hjælper med at sikre retfærdighed og integritet i transaktioner. Uden etik kan virksomheder miste tillid og troværdighed. Højre. Kunder er mere tilbøjelige til at støtte etiske virksomheder. Ja, det handler om at opbygge stærke relationer i det lange løb. Og etik kan også drive innovation og positiv forandring. Absolut. I sidste ende er et godt omdømme uvurderligt. Det er fascinerende, hvor sammenflettet disse begreber er i nutidens verden. Lektion 30. Statusmagt. Det er interessant, hvordan det at være folketingsmedlem åbner så mange døre, er det ikke? Absolut. Man bliver bedt om at gå på fjernsynet bare på grund af deres status. Ja, det er som et hæderstegn, der kommer med sit eget ansvar. Nøjagtig. Det er fascinerende, hvordan magt kan påvirke offentlighedens opfattelse. Og det kan også præge fortællingen omkring vigtige spørgsmål. Definitivt. Den synlighed kan både være et privilegium og en byrde. Højre.
Det er vigtigt for offentlige personer at bruge deres platform fornuftigt. Ja, de har magten til at inspirere til forandring eller forstærke stereotyper. Det er en hårfin balance. Ikke alle håndterer den godt. Lektion 31. Overvind negativitet. Hvordan kan jeg overvinde negativ tænkning? Det er en fælles udfordring. Det er vigtigt at udfordre negative tanker aktivt. Ja, men hvordan erstatter jeg dem med noget positivt? Du kan starte med at identificere, hvad der udløser disse tanker. Det giver mening. Bevidsthed er det første skridt til forandring. Nøjagtig. Derefter kan du øve dig i at erstatte dem med bekræftelser. Jeg kan godt lide den idé. Positive bekræftelser kan ændre din tankegang. Ja, og at omgive dig med støttende mennesker hjælper også. Helt sikkert. Et godt supportnetværk kan gøre en kæmpe forskel. Lektion 32. En vellykket begivenhed. Hørte du om kvindernes verdensmesterskab i USA? Ja. Det var en ubetinget succes, var det ikke? Virkelig. FIFAs præsident proklamerede endda, at det var historisk. Det er fantastisk. Det fremhæver virkelig væksten af kvindesport. Absolut. Entusiasmen fra fans var utrolig. Ja, det er fantastisk at se så stærk støtte til kvindelige atleter. Og det danner præcedens for fremtidige turneringer. Nøjagtig. Det er et skridt fremad for ligestilling i sport. Jeg håber, at dette momentum fortsætter i de kommende år. Lektion 33. Få det til at fungere. Det har været en udfordring på det seneste, men jeg er ved at finde måder at få det til at fungere. Det lyder lovende. Hvilke strategier bruger du? Jeg har prioriteret mine opgaver og sat realistiske mål. Det er småt. At nedbryde ting kan få dem til at føle sig mindre overvældende. Ja, og jeg forsøger også at bevare en positiv tankegang. Det er så vigtigt. Hvad med dig? Jeg fokuserer på små sejre for at holde min motivation høj. Det er en fantastisk tilgang. At fejre fremskridt hjælper meget. Absolut. Det handler om at forblive tilpasningsdygtig og vedholdende. Lektion 34. Forøgelse af energi. At motionere om morgenen booster virkelig mit humør og mit stofskifte. Det er så sandt. Det hjælper mig også med at holde fokus i løbet af dagen. Nøjagtig. Jeg føler mig mere produktiv efter en god træning. Ja, det sætter en positiv tone for alt, der venter forude. Derudover er det en fantastisk måde at lindre stress på. Definitivt. Jeg finder mig selv mere energisk og klar til at løse opgaver. Og det er en sund måde at starte dagen på. Ja. Det er utroligt, hvordan fysisk aktivitet påvirker vores mentale sundhed. Jeg synes, at alle burde inkorporere en eller anden form for motion i deres rutine.
Lektion 35. Et karrieredrejning. Hørte du om Rexons kontroversielle karriere? Ja, det undergik et twist, da hun kæmpede mod American Athletic Association. Det var et ret modigt træk. Det skabte bestemt overskrifter. Absolut. Det rejste vigtige spørgsmål om retfærdighed i sport. Og det udfordrede de normer, der var accepteret så længe. Ja, nogle gange kan kontroverser udløse nødvendig forandring. Nøjagtigt. Det er vigtigt for atleter at stå op for det, de tror på. Definitivt. Deres handlinger kan inspirere andre til at gøre det samme. Jeg beundrer dem, der tager risici for deres principper.